Velkommen til en ny video her på kanalen. I dag skal vi spille lidt Call of Duty Black Ops 6. Og det bliver en gang Team Deathmatch på Babylon. Og det våben jeg kommer til at spille med hovedsageligt, det kommer til at være XM4'eren her. Og eventuelt PP 919'eren. Men vi starter lige med XM'eren her. Helt nyt spil her, eller helt nyt map. Så lad os se, hvad det kan blive til. Vi lige få... Nej, det var ikke engang første kill. Så kommer der et stykker her. Der er en der. Så er vi oppe på triple kill her. Så kan vi lige få sat den her til. Der er nogen, der vil have os her. Det er ikke så godt det der, men vi overlevede. Så kan vi få UAV på. Der kommer en her over et sted, tror jeg. Det kan jeg ikke. Den vores mate, han får ham. Det er lidt langt ude. Nå. Jeg tror faktisk ikke, det er Team Deathmatch, det her. Det er en anden game mode. Jeg ved ikke, om den er blevet skiftet. Jeg tror, det er noget med, at man optjener point, når man får kills. Ligesom ham, der lige gjorde det, han nakkede mig. Så vi prøver lige at se. Lige nu har jeg... Der kommer et par stykker der. Vi fik kun en af dem, desværre. Se, der står nogle stjerner på skærmen. Ui, de står og sniper derovre. Virkelig. Single shooter. Se, basic 1 stjerne står der nu. Fik vi ikke. Der kommer en der. Basic 1 stjerne igen. Men hvad det har skulle have sagt, det ved jeg ikke. Nu kommer der en masse her. Så får man simpelthen lige wallhack. Han fik ikke. Så får man lige wallhack, når man... det kan være, at man får nogle perks. Flere kills, man får. Se, nu har jeg lige hurtigt wallhack. Så har jeg lige fokuseret på ham den ene der. Men hvordan... vi taber godt nok stort der. Core metal 2 stjerner. Se nu, hey, nu står der nede i hjørnet movement plus reload speed. Så der må komme nogen. Ej, lige der var ved at få ham den anden. Det ser altså ikke for godt ud det her. Det ser godt bagud. Jeg tror det handler om at samle stjerner. Der står en masse folk herovre. Så kommer vi lige. Okay. Der fik jeg lige headshot lige i hovedet. En mere. Så den sidste ikke lige komme. Nej. Så 2 stjerner. Det er et forholdsvis lille map, men jeg spiller lige nu på playlisten, der hedder Small Map Mosh Test. Der sker lige lidt mere, der er lidt mere action i de små maps. Det kan godt komme herfra. Eller bare lige bag ved mig. Ja, tak. Men vi... Det jeg skulle til at sige var, at vi var ved at indhente dem lidt, men nu er vi da lige kommet et godt stykke bagud. Der er altså nogle sniper her, jeg ikke er så glad for. Det var det, der kom der. Package. Elimination. Nu kan jeg ikke få... Nu kan jeg ikke løbe. Hvad kan jeg igen? Kan vi lige slide ud? Står de der og... Kommer det sikkert den her vej fra. Jeg er bange for at gå ind i midten, fordi så bliver man bare nakket på alle sider. Den er nemlig åben ud til 4 sider. Den midt der. Så jeg er på 1 stjerne, okay, så går det ned. Aha. Kommer der en her. Lige fik. Så var jeg sgu ud og springe der. Nå, vi kan lige få vores lille sensor her på. 1, 2.
heldigt, at jeg var dårligere end os der. Skal jeg huske at bruge min... Hvor er han henne? Nej! Løber jeg lige ind i naden der. Og så altså... Nej, vi er faktisk foran nu. Men det kunne være, at jeg lige fik os bagud der. Ej, jeg fik ham faktisk basic. Victory! Den vandt vi. Så ser vi lige, hvordan det her det gik. Og så tror jeg da godt lige, vi kan få en runde mere her. Der plejer at komme best play nu her i det her. Førhen var det jo final kill i det gamle. Jeg vil lige se, om vi kan noget ham der. Ja, okay. Det går sådan rimelig godt for ham der. Overdrive. Og det er faktisk, det er lige sket det der med. Det var mig, der kom der. Så på en pæn anden plads kom vi her. 25 kills, 12 døde. Og en heist combo på 10. Hvilket faktisk var ikke så godt i forhold til de andre på vores hold her. Men jeg hopper lige videre i et nyt game, og så ses vi der. Så er vi tilbage igen. Og nu skal jeg passe på, hvad jeg siger, men det skulle gerne være kill confirmed på Nuketown. Jeg kan godt finde på lige at skifte til mit andet loadout her. Og så se, om jeg kan lidt mere med det. Dårlig start, der ligger en af camper over i hjørnet der. Kunne vi lige smide en molotov hen på ham. Jeg ved ikke, om jeg fik gavnet til det. Nå, det kommer slidende der. Skal vi have de her confirms. En mere. Nu løber forbi. Så vi reloadet her. Sted, ja, jeg vidste det godt. Men nu fik vi da lige vores killstreak. Så nu prøver jeg lige at gå op i vinduet her. Så lige se, om jeg kan få... Forbandet laser, eller... Nå, nu fik vi lige sat et... Han kom lige bagfra der. Satte vi lige sådan et strike eller andet. Et kill i hvert fald fik vi. Og en masse forskellige point. Forskellige ting. Ja, en dog tag til mig. Ja, tak. Der er en herinde, og der sidder en herinde til fjern eller sådan noget. Der er forbandet camper, og kommer de nok den her vej fra. En der. Der er lige lidt dog tags til os her. Og de er... her. Ja. Der fik han os. Så vi kan lige sætte UAV'en til her igen. Det er lidt en udfordring med den her, det bælte jeg har her, at man har kun 50 skud i magasinet. Og jeg har kun et ekstra magasin, så man har faktisk kun 100 skud. Jeg kan se, at jeg skal lige have lavet lidt om i den her, fordi nu har jeg de der Warcries, det vist. Det gider vi egentlig ikke her. To. Vi har reloadet. Og UAV til, der er en, der nakker den der. Headshot. Tak, dem tager jeg sgu lige den her. Mange... ja. 3 mand mod 1, og jeg fik ikke engang den eneste. Jeg har min højeste killstreak igen. Det kan være, jeg skal have lavet den om. Får det lige en. Nej, jeg skal faktisk tage det på huset. Så den der... En der først. Skal jeg få min egen killstreak der? Skulle jeg lige til at reloade egentlig, selvom jeg havde 40 skud. Det var nok unødvendigt. Det kostede mig livet. Der er 2 dog tags. Tak. Vi får ham der, men der var en bag os. Så har jeg scout pulse igen. Det er min laveste killstreak. Jeg tror lige, den sender sådan en puls ud for at se, hvor folk er. Den
følger ikke sådan efter den, ligesom nogle af de andre, som UAV'en og diverse sådan ting. Nu kommer de nok bagfra. Ja, tæt på. Vi vil gerne lige have haft det dogtag der. Vi står forholdsvis lige de to hold her. Ja, nu kommer vi lige lidt op. 47, 41. Man skal passe på med ikke kun at gå efter kills. Så får man altså ikke de dogtags der. Ja. Så får vi bare alle med på en. Så er vi hernede igen. Der. Tak for det. Hvordan kan han det? Han stod som en teammate, ham der. Det ved jeg ikke lige, hvordan det fungerer. Okay, han er... Dogtag der. Og dogtag der. Dogtag der, hvis jeg lige har fået den, men det fik jeg ikke. Kommer hen og tager min. 53, 57. Hvad? Nå, står hjernen der. Det er da heller ikke nemt, så... Nu skal vi lige se... Det har faktisk været ringe, det der. Skal vi lige bruge den her. Vi får reloadet her i hjørnet. Det var en... Den fik de. Det er en god idé lige at premade, når man render rundt med bussen der. Det der kommer altså en. Prøver vi lige sådan en lille throwing knife med en molotov. Der var jeg lidt for svag. 64, 61. Prøv lige at se, om der ikke kunne komme nogen hen til mig her. Der bagfra var der en der, okay. Vi lige have den her scout på stand, så vi kan se, hvor de er henne. Der er en i huset. Hvad er det der, man kan se på skærmen? Skal det i hvert fald væk herfra. Der er skud hen fra bag ved huset. Excellent sunsets. Dem kunne have fået 3, men de to andre kiggede ikke, så hvis jeg havde fået ham der, så havde jeg nok haft dem med begge to, de andre. Og ja, 72, 71. Jeg tror egentlig bare, jeg vil op og tage det dogtag heroppe. 72, 72, hvor er det henne? Er det nedenunder? Det er altså svagt af mig, det der. Nå, det ved jeg ikke lige, hvad det blev. Nå, vi vandt det heldigvis. Det kunne have været værre. 75-74 på et hængende hår. Lad os se, hvem der var bedst den her runde. Jeg havde et godt play. Det var mig. Så lad os se, hvad det bliver til. Det er jo sikkert, at jeg er ret bag om huset. Faktisk ikke engang det, jeg tænkte, at det var. Men et kill får vi. 2 kills. Okay, det var det. 3 kills. 4 kills. Og et femte. Sådan. Får vi lige de dogtags der. Vi lige se, hvad... 32-17 med 23 confirms. Det er vist ret godt. Får vi lige en lille notification her fra Xbox. Men ja, det var vist de 2 runder, det blev til for den her gang. Tak fordi du har set med, og så ses vi i den næste video. På gensyn.